kan knækkede blomster og vokse og gro. Hvad gør man, når børn de har mistet den tro? Når institutioner, behandling og hjem har afløst hinanden til vi helt glemte dem. Jeg kan knækkede blomster og vokse.
Hey,
Thank you.
Godt, I kunne løbe. Ja, det er lidt. Ja, kig her. Hold det. Vi prøver en gang. Hold det hjemme, Magne. Yeah.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
skal se ham. I næste år. Læse brud. Og se mig kom. Øde tørre mig. Så sagde den. Lidt mønter. I min kop. Læse mig. Thank you.
fundet i en baggård. Og som Peter, der fik en tid, kun med flere år, han huskes. Eller sker der ingen tid i baggård. Thank you.
Yeah.
Kan knækkede blomster mod vokse og gro? Hvad gør man, når børn de har mistet den tro? Når institutioner, behandling og hjem har afløst hinanden til vi ikke glemte dem. Jeg kan knække de blomster, mod vokse og gro.